sammen, velkommen tilbage. Miyoshi og kendte spillere tilbage med endnu en video. I dag spiller vi... Wild. Vi spiller Survival på mig og Kendes server. IP'en kommer til at stå lige her på skærmen. Bing! Og hvis I er med, så glem ikke lige at skrive jeres in-game name eller navn på Minecraft. Hvad I nu hedder på Minecraft. For der er whitelist på serveren lige for tiden, så når vi ikke får alt for mange ind. Og ja, yeah. Lad os komme i gang, ikke Kenneth? Ja. Hvor skal vi hen? F5, det er sådan der. Nu er jeg ikke rundt her så længere. Han kan ikke finde rundt i sin egen server. Skete der? Nå. Hvad lavede du? Jeg ved ikke, jeg flyede, altså. Fuck, jeg kan fly. Nå ja, okay. Skal, ja. Skal du skråstrej fly og tage det af? Eller bare skal du skråstrej fly, så får du det af? Den der. Kom, følg efter mig. Den anden side, der bor... Der er der allerede nogen, der bor. Den vej gider jeg ikke lige gå. Jeg gider der er skeletter ikke, her, med. Jeg gider ikke bo i den her mørke skov. Ja, du må gerne dræbe dem. Jeg kan ikke dræbe den alene. Mads, hjælp mig. Åh, nej, det behøver du ikke. Du skal finde et rart sted at bo. Vi er to Tarzaner, fordi vi hopper på træer. Hov, nu glemte jeg... nu glemte jeg at starte timeren, tror jeg. Sådan der. Nu starter vi den. Og jeg tror heller... hvorfor lægger jeg så meget lige nu? Jeg gjorde det også. Nej, det, vi lægger slet ikke. Det er en lagfri server, ikke Mads? Jo, det er bare, når man skal udforske nyt terræn, tror jeg lige, det hakker lidt. Så vi tror, vi skal... Skal vi ikke bare prøve at se, om vi kan... derovre der er en savanne. Eller en flat biomes, eller hvad det nu er. Og... okay, der er en, der skal hakke træ og skaffe sten, og så er der en anden, der skal finde mad. Jeg har lige fundet en kylling. Jeg har lige dræbt den. Okay, godt. Gris! Gris! Okay. Og husk, lad være med at spise det, før du har slagtet. Der er et får, og vi dræber ikke fåret, medmindre der er sådan et tomt får. Jeg begynder at skaffe ressourcer, hvis du skaffer mad, så. Og I må undskylde, hvis der er nogen af mine serier, som er sådan, som jeg har sagt, vil være en serie, som ikke rigtig er blevet til så meget. Og så er også en anden ting. Altså på en måde er det en god nyhed, på en måde er det en dårlig nyhed. Min, vores, hvad nu det hedder, let's play på den anden server der, eller faction serveren, hvor vi spiller. Der kommer ikke flere videoer af den. Jeg tænkte, der er ikke nogen grund til det. Altså, jeg synes ikke, jeg har fået så mange views på videoerne, og så også fordi, at nu starter vi alligevel på en ny server, så der er ikke rigtig nogen grund til det. Nævne vores egen. OMG, Abo. Godt nok. Og hvis I vil se, hvilke plugins, vi har en del plugins på. Vi har din mor plugin og din far plugin. Vi kan se alle de plugins, vi har. Vi har ikke fået brugt dem alt. Seriøst, din mor og din far plugin, ikke os selv her. Vi har også kendt spiller plugin. Og... hvad? Nå, laver du et... Hej, Kenneth. Mads. Remove. Nå, det skulle jeg lige til at gøre. Mads, lav lige et værktøjsbord. Okay. Jeg har alligevel også en del træ allerede. Og som I kan se, så... grunden til, måden vi kan få dem der på, det er ved at have essentials plugin på. Den gør sådan, man kan alle mulige ting. Jeg har lavet et værktøjsbord heroppe, Kenneth. Og det, den har gjort her, det er, at man kan skrive skråstreg hat, og så får man en hat på. Jeg ved ikke, om det kun er op admins, der kan. Men i hvert fald kan man skrive skråstreg hat. Jeg har fundet kul. Fedt nok. Og det var tid. Du brugte ikke X-ray, vel? Nej, altså, jeg græder bare ned, ikke? Altså, jeg har jo allerede en stenhakke. Ja, man starter med stentools, og man kan bare skrive skråstreg kit, så får man stentools igen. Ja, men... ej, I skal ikke gøre det for mange gange, fordi I får slet ikke flere stentools. Ej, nej, jeg skal nok tage det fra, Kenneth. Vi tager det bare fra, så man kun starter med det. Og så er der også admins, der bare kan skrive alt, eller ejer, som bare kan skrive det en million gange. Okay, sådan der. Nu har jeg nok af det tre, tror jeg. Nå, du har allerede fundet coals, eller coals, så er der ikke nogen grund til at begynde at lave charcoal. Jeg begynder på et hus, sådan en lille base, ikke? Jeg begynder på en ovn. Og okay. Apple. OMG. 2 apples. Okay, begynder du at stege noget af vores... husk at plant.
oaktræer igen, fordi det er de træer, vi... oaktræer og birketræer, det er de træer, vi gerne vil have. Og de andre træer, det er de træer, vi ikke vil så gerne vil have. Jeg hader de træer. Jeg hader dem ikke ligefrem på den måde, vel, men... Mads er bare træ-racist. Jeg synes bare ikke, de er lige så pæne som de andre. Der hører I det. Træ-racist. Du kan da selv være racistisk. Får vi ikke snart noget mad, kender jeg sulter snart. Det gør jeg også. Svinekoteletter. Jeg har kun et æble. Eller kun og kun et æble. Hvor fanden blev min ovn af? Den står lige her. Nå, der er den. Hey, jeg tager halvdelen. Hey, der er flere gris. Lad os gå ud og skaffe noget mere mad, mand, altså. Skal vi lade være med at dræbe dem alle sammen? Dræbe dem alle sammen? Nej, så kan vi lave grisefarm. De spawner bare altså flere, altså. Åh, der spawner mange her. Det var da helt vildt. Der er et får. Lad være med at dræbe fåret. Jeg begynder på et hus. Kan jeg eventuelt få lidt cobblestone? Der er en mine her, Kenneth. Det er min mine. Der er kul. Og der er meget, og der er jern allerede. Hvad? Damn. Mit jern. Jeg skal have noget kul, så jeg kan lave nogle fakler. Så jeg kan udforske verdenen. Okay, skal vi... Hvor skal vi bo henne egentlig? Hvorfor er det lukket det der? Okay, til at starte, skaffer du, hvad skaffer du egentlig? Hvad skaffer du lige nu, Kenneth? Mad. Okay, godt nok. Hvis du arbejder på madsagen, arbejder jeg på hus og lidt materialer her. Skal vi bare bo i grotten her den første nat, eller? Jeg er i gang med at lave en hønefarm. Okay, vi skal have nogle kyllinger, så vi kan lave den der æggefarm, jeg havde på den, anden, på den server, som jeg ikke kan vide. Motherload, det skal jeg lige se noget. Skorstrøj, difficulty app. Difficulty 2. Jeg har kommet til at sætte difficulty til easy, fordi at det er... Benchmarking. Jeg har fundet rigtig meget jern allerede. This is perfect. 4 jern der, hvor der ellers jern, der har jern heroppe. Men det bliver snart nat. Okay, så bor vi nede i minen til at starte med. Så kan vi også gå ned i mine. Der er ikke nogen grund til andet. Vi skal alligevel bare have ressourcer den første nat, så. Og vi har nok 3. Hvis du kommer ned, der er alt for meget hak hernede. Nå, jeg har ikke mere træ på mig. Kan du ikke lige... hvor fanden er du henne? Jeg er nede i grunden. Ja, så er du. Hvor planter du nye træer? Nå, det er egetræ. Ja, det er derfor. OMG, I found another apple. jeg troede, det var svært altså, at få fat i æbler. Det er det også nogle gange. Det er underligt, at der slet ikke er nogen zombier. Det er lidt underligt, det må du give mig ret i. Så ligesom jeg siger det, så kommer der selvfølgelig et skelet, eller så ser jeg selvfølgelig et skelet. Den zombie, som jeg mindst vil se. Åh, for søren. Lad mig komme op herfra. Det er slet ikke en creeper, der var lige ved at springe mig i luften. Jeg fandt en fakkel, Mads. Jeg løber ned til dig. Cool. Jackpot. Giv mig noget krudt. Nå. Hørte du det? Jeg fandt mig det. Det var bare bang. Der er masser af kul hernede i hvert fald. Og også en del zombier. Oh damn. Oh yes. Hvad har du fundet? Ja. Samme her. Desværre så tager vi lidt af det der jern, der er fremme, så må vi selv grave lidt efter det. Jeg fik en creeper. Husk at sætte fakler, Kenneth, selvom du har det der lys, Aloysa.
Hvad for noget lys, halløjsa? Jeg kender ikke til noget her lys, halløjsa. Lys, halløjsa. Sådan, hvor meget jern har du? Jeg har allerede en helt... Jeg har fundet leve. Jeg er 13. Jeg er 15. Jeg synes ikke, man har brug for så meget jernudstyr alligevel. Hvis man bare holder sig sådan på god afstand til mobsene. Og så alligevel, så har man brug for det. Nej, jeg tjekker lige, om der er nogen mobs, onde mobs oppe på. Nej, der er faktisk ikke noget. Bare en creeper. Mining all day. Hey, har du sat det på easy, eller? Jeg har sat det på normal. Åh. Oh. Mest fordi jeg synes, på easy, der er det som om, monstrene slet ikke skader noget. Det gør det lidt for nemt. Jeg fik 2 stykker krudt. Det har jeg også fået. Hey, Mr. Skillibots. Min plan nu, det er for den her creeper til at springe... Damn. Creeperen, den sprang hul i en væg, så når jeg fandt jern. I like it. Ja, jeg er også godt. Du bruger bare den der... Du klikker på en knap, så alle væggene bliver usynlige. Boom. Jeg har allerede 28 jern, hvad? Jeg går ned og... endnu en grotte. Der er jo et grottesystem uden mage, det her. Nu må du ikke gå for langt væk. Oh shit, endnu en zombie. 2 zombier! Damn! SOS, SOS! Du må lave den der... Goshi, jeg har et liv, Mads. Damn, man. Jeg fandt min mine. Husker du ikke, Moro Skostre er heal? Nå, jeg er det helt glemt med kunden. Tak, Mads. Du må ikke, Gennet. You cannot do it. You're not allowed. I'm not allowed, but I can. Jeg er på layer 25, hvor du er henne. Vi må godt creeper. Vi må godt lige på resten. Skal jeg TP det her ned? Nej, altså. Det har jeg ikke brug for, altså. Nå, det lyder ellers sådan lidt sådan. Altså, det er bare en creeper og 2 zombier. Og jeg har bare ikke noget armor og bare stentools. Altså, det kan jeg sagtens klare. Det er godt, Kenneth. Så skal jeg nok klare. Hvad? Nej. Jeg har brug for hjælp. Hey, damn. Har du regnet med, at der gik 5 sekunder? Måske. Så du lige kunne ned og rykke dig. Hvis vi ikke finder tilbage, så er det din skyld. Det er nemt at finde op. Hey Mads, kan du egentlig se mit ansigt? Ja. Mm-hmm. Det har man lavet lidt desværre, ej. Det ville være ondt. Der slår han sin mic fra. Dun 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 da. Jeg kan høre zombier. Zombier. Hvad så, Kenneth? Jeg skal lige spise en chips. Nå. Det behøver du altså ikke slå din mikrofon fra for at gøre. Okay. Ravn. Hvad er min ord i mig? Hey, kan du lige hakke sådan en hul ind i væggen her? Ups. Det er fint. Jeg skulle bare lige kunne sætte en crafting bench, for jeg har ikke mere plads til at... Bare gå ned og hakke efter bøn og hakke efter diamanter. Jeg har kun en jernhakke, mand. En stenhakke. Ja, en stenhakke, undskyld. Ja, det gør ikke noget. Vi klarer os med det, vi har, Kenneth. Time to getting an upgrade. What the? Du behøver ikke gå længere ned, Kenneth. Vi er langt nok nede nu. Nu skal vi bare hakke lige ud. Lad os hakke den her vej, det er nemmere. Vi... Løb! Nej, ja. Jeg gider ikke løbe. Okay, jeg løber alligevel. Lad os gøre det den her vej. Nej, jeg gør det bare igen. Bare lige herover. Oh, damn. Jeg vil have mit jern. Okay, vi graver udenom. Det er okay. Blok. Der er en helt grot derinde. Vi skal bare højere op, så kan vi nemt komme derind. Derfor okay. Der er så mange zombier, der sådan sker. Zombies.
Den kom du derover så hurtigt, altså. Nå. Jeg tog trapperne. Oh, damn. Pas lige på, jeg vil have det her jern. Ui, pas lige på. Kan jeg røg det lige ned? Jeg skal lige have det her jern. Jeg ninja'er lige jernet. Det var nok galt. Okay, det går Kenneth, galt. Kenneth, du står... Kenneth! Nå, jeg tror, jeg fik din ting. Tror jeg. Så giv mig lige min ting tilbage. Kan du huske det, jeg sagde? Tror jeg. Okay, jeg tager min ting. Jeg har lige mistet alle mine ting. Nå. Næste gang går, så lad lige være med at stå inde i mig. Tak. Jeg prøvede at redde dig, mand, altså. Get tools. Damn, så mister vi lige sådan 28 jern. Hvad gjorde vi? Ja, jeg havde sådan fuld... Kom så, zombie. Den her vej, zombie. Din bastard. Jeg låner lige noget kul. Har du ikke noget kul? Goddammit. Der er noget kul bagved dig. Jeg går over der. Det hele. Og oh, en skidt lav for var det dig? Nej. En blocking. Typisk er jeg dør i lava. Det sker faktisk ret tit for mig. Jeg kunne ikke sætte en blok på grund af, at du stod i vejen. Nej, men jeg satte nogle blocks for dig. Jamen, du sidder næste gang, så please go away, hej. Go away? What? Jeg låner lige hurtigt nogle sticks fra dig, tak. Missy! Nå, okay. Jeg skal bruge det til fakler, så vi rent faktisk kan undgå, at der spawner for mange mobs. Skal vi ikke lave en laver du ikke lige en ovn, så vi kan få vores ting? Okay. Sådan der er lidt jern der, det vil jeg overhave. Og typisk, jeg har en dårlig vane med at gå ind i, ved at begynde at falde i lava. Ja, altså, det er noget, du skal skaffe dig af med, Mads. Da. Ikke gøn. Ja, hvad er? Ja. Vi får hurtigt jernet tilbage alligevel. Jeg har allerede 9 jern. Og jeg har fundet mere. Jeg er på det rigtige lager til jer. Oh, der er en skeleton. Og hvad, der er mange ting herover, man er da så færdig. Oh, edderkop. Oh, jern. Dø! Og endnu en skeleton. Dø! Pas nu, hvor du ikke dør. Oh, to skeleton. Sikkert, skal jeg lige tippe af dig her? Okay, nu er jeg ikke helt lige så dangerous guy. Ja, jeg fik en bue. Det irriterer mig, jeg fandt smaragder. Jeg mistede så meget jern. Du skal over jernhak for at hakke det. Og en creeper. Det irriterer mig, jeg mistede så meget jern. Nå, man skal ikke græde over spildt mælk. Er det ikke sådan, man siger? Ja. Men man må gerne græde over jern. Kenneth. Jeg stejler ud. Hvem var det, der skød efter mig? Var det dig, Kenneth? Var det dig? Jeg kunne ikke lade være. For søren. Er der to skeletter? Oh, en bue. Jeg fik en bue. Det gjorde jeg også. Er der meget plads på din, eller? Meget, sådan lidt okay. Under halvet. Og nu tror jeg, dør, fordi at de her skeletter skader også endelig meget. Kan du ikke lige TP til mig, så jeg lige kan få lidt mad, og så TP til... Nej, jeg tager det bare lige fra dig. Mads, jeg er lige her ved siden af dig, mand. Nå, okay. Værsgo. Takker. Fuck dig. Gå ind i inventorium for at stjæle, altså. Ej, jeg vil ikke ligefrem sige. Nå, hvad vil du så sige? Må jeg låne lidt træ, Kenneth? Damn you. Jeg skal bare have 2 sticks. Mads. Værsgo, altså. Du har en stik på maven. Hvad har jeg? En stik på maven. Nej, Skal jeg lave jernhak til dig? Nej. Ja, det må du gerne.
Værsgo, Mads. Her er en bue. Så kan du lave den, gøre din bedre. Okay, her, værsgo. Hvor er buen henne? Hvorfor kan jeg ikke samle buen op? Sådan der, nu fik jeg den. Vil du have jernhakken? Ja. Værsgo. Guld. Vi skal bruge guldet til gyldne æbler. Eller til at pynte. Og fader, der er meget guld alligevel. Gid det var diamanter. Du skal også lige have sætte lidt fakler, Kenneth. Okay. Mere guld. Det, hvordan kan der være så meget guld? Vi er en mine. Stadigvæk. Der er en grotte. Burde det ikke være så meget... Burde det ikke være til... Hey! Jeg faldt. Lige det rigtige sted. På det rigtige tidspunkt. Jeg var heldig. Lad være med at bruge din jernhak til det der. Hvorfor ikke det? Fordi den skader lige så meget. Den skader mindre end dit stensvær, og den bruger mere kraft på det. Kom, lad os hakke lige ud her, Kenneth. Jeg gider ikke bruge fingerkræfter på grund af, at jeg gerne vil have min stensvær frem, altså. Ej, det var... Bruger vi ikke stadig stenhakker? Jo, men altså. Dan. Så er det bare tips. Eller står. Nej, okay. Where are you at? Hvor gik du hen? Jeg gik væk fra dig. Nå, der kan man se. Heldig uheld, ej. Jeg ved bare, at der er en anden mine her et sted. Det lyner, eller tordner. Nå, men jeg tror, det er tid til at sige farvel. Goodbye. Nå, så min Yoshi og Kenneth spiller ud. Ses en anden gang. Glem ikke at join serveren, hvis I har lyst. Husk at skrive jeres navn ned i kommentaren, hvis I er med ind. Min Yoshi og Kenneth spiller ud. Ses en anden gang, folkens. Håber vi ses med i næste episode. Farvel.